et billede. Ja. Er det en gris eller hvad? Nej, ikke direkte en gris, men der er også en gris. Ja, det kan jeg se. Altså, det er jo, ved du godt, hvad det betyder? Nej, det ved jeg ikke, hvad det betyder, men det er jo også ret udsat. Det der, det er din far. Men altså, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan din far ser ud. Så det er vel... Jeg kan godt forstå det. Hvad kønne syn har du aldrig set før? Men må jeg spørge, har han også de samme problemer som far? Eller min far? Ja. Nej, meget større. Ja, men jeg skal da sige, at de fleste kriminelle samfundstabere er jo forduftet. Der var dog en enkelt, hvad kan man sige, en mandlig feltmadras tilbage, og det er jo også fair nok. Sådan kan det gå. Det var ham, der kaldte mig en gris før, åbenbart. Eller nej, det var ham, der viste på sin mobil, at det, han mente, min far var en gris. Han syntes åbenbart, at han også skulle kaste en lighter på mig. Jeg lighter nu. Her har du en person, som synes, det er morsomt, at der vil kaste en lighter på mig. Ja, det står og griner af det. Hvorfor er det tilbage? Hvorfor er det tilbage? Skal jeg har det. Men film hende der, og film ham der, fordi det er meget vigtigt, at vi får nogle fine fotos ud på US-posten. Ja, det er flot om dig. Så? Hvordan er det egentlig, at I er blevet sådan? Altså, hvordan er I blevet sådan, at I tilhænger af, at man går vold mod andre mennesker? Hvordan er I blevet sådan? På hvilket tidspunkt I er blevet? Jeg er ikke tilhænger af det, for jeg har ikke begået noget. Jeg nej, men du står jo og griner af det sammen med hende. Hun står griner, jeg står ved siden af hende og kigger på dig. Så du synes ikke, det er sjovt, eller hvad? Jeg spørger dig bare. Du kan jo bare fortælle mig, nej, der er jo ikke vold som sådan. Nå, okay, så du synes, det er okay, man kan sætte lighter på folk, man ikke kan enige med? Det kan måske ikke lide her, for eksempel. Det er så, så er det okay, eller jeg hvad? Kan få en lighter i hovedet. Så du synes, det er okay? Jeg står ikke og siger, det er okay. Så kan jeg jo spørge din veninde. Hvorfor synes du, det er sjovt, at man kan sætte lighter? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er lidt sjovt i, at jeg, hvis jeg kaster den her på dig, så bliver det udskriteret på politiet. Det er lidt sjovt. Okay, hvorfor er det sjovt? Fordi der er så mange fucking ressourcer på det her lort. Det er fucking lighter. Okay, så du synes, at hvis der er nogen, der kaster en lighter i ansigtet på dig 15 gange, så er det fint? Ja. Ja, det er sikkert. Nogle gange så vil man bare grine af det. Var det ikke i ryggen? Jo, det ligger her. Man kan jo bare grine af det nogle gange. Så det er sjovt. Hvis jeg får en lighter ud, så kan jeg bare grine af det. Politiet skal eskortere mig. Så du synes, men jeg skal bare forstå, du synes, at det, at du får en lighter i hovedet i byen, det kan sammenlignes med, at nogen angriber en politiker, der demonstrerer af politiske årsager? Ja. Vi er aldrig politikere. Jeg ser det sjovt. Jeg fik en lighter i hovedet i går i byen. Okay. Jeg grinede sgu da bare af det og sagde, okay. Nå, ups. Ja, okay. Der er ikke mere for. Ja, men jeg synes, at det er da meget fint, at folk vil indgå en dialog, selvom det er. Nej, det passer ikke. Der er masser af udmærket netopan andre, som godt kan overholde nogen, og som aldrig kan råbe om en minimumvold, og som aldrig kan synes om, at man bruger vold mod en lovlig demonstration, og som aldrig nogensinde vil grine og stå meget umodet og præproduceret. Det står vi alle sammen grine af. Nej, men det er der en, der gør. Men altså, jeg er heller ikke dansker, så det er ked af. Bare for at spørge, det var godt på, at du har sådan nogle absurde holdninger. Altså, kunne du ikke godt lide polakker? Jeg spørger bare, at det er jamen, for 10 minutter siden, der sagde du godt, du kunne lide polakker. Ja, jeg spørger bare, jeg sagde bestemt ikke, at jeg kunne lide alle polakker. Men hvad? Du mener altså, men jeg ved jo, jeg kender masser af polakker, og de har jo heller ikke den holdning. Så det er jo heller ikke forklaringen. Tror du ikke bare, det skyldes, at du måske er lidt umodent og ikke kan tage livet alvorligt måske? Jamen, jeg spørger altså lige, altså jeg kan jo se på dig, du sender jo et signal med den måde, du er påklædt på. Du sender jo et signal. Ved du, hvor koldt der er, Lars? De tre elementer, din adfærd, dine ytringer og din påklædning, sender et signal til mig om, at du ikke tager livet særlig alvorligt, og du står og morer dig over andre mennesker. Hvad siger min påklædning? Fortæl mig, hvad er der galt med min påklædning? Du maskerede dig jo lige før, og det siger du noget. Jamen, det er fordi, ved du godt, hvor koldt der er? Jamen, jeg er ikke maskeret, jeg fryser ikke. Du fryser ikke, jeg fryser, det kan du bare se. Men altså, jeg er bare bekymret, fordi hvis du bor her, og du opfører dig sådan, står og griner og ting, som på ingen måde er morsomme, så det er jo ikke et særligt godt signal at sætte til nogen. Det vil jeg lige tænke over. Ja,
gør det. Jeg synes det er en god idé at tænke over det. Uh-huh. Det der kan jeg kun støtte dig. Jeg støtter dig fuldstændig i at tænke over ting. Tak. Jeg er Rasmus Paludan, partileder for Stram Kurs. Hvis du kunne lide videoen, så hjælp os med at komme i Folketinget ved at give os en vælgererklæring. Det tager kun 2 minutter på stramkurs.dk, hvor du også samtidig kan bekræfte med din nem idé. Du kan også følge linket her, og så vil du have hjulpet os meget på vej mod vores endelige mål, som er sejr.